Gårdskylling. Ja, gårdskylling. Ja. Den har dog den ret. Ja, det ved jeg ikke. Nej. Den er med slaver derude. Vi kan stadigvæk se rester af det allerældste, som i udstrækning har været næsten lige så stort. Men borgen, der står tilbage som ruin, er fra omkring 1343. Middelaldervejen, vi er gået ind af, er den ældste og bedst ikke den ældste, men den bedst bevarede, den største og bedst bevarede middelaldervej i Danmark. Jeg kan bedst med åbne vider, nær ved havet vil jeg bo. Et par måneder om året, for at sjælen kan få ro. Jeg er skabt til åbent landskab, hvor vindene får fart.